Vi er taget ud for at finde ud af, hvorfor netop du skal bruge din sommer på Rømø. Vi har de fedeste fester og den vildeste stemning, og det er på grund af vores 2 eksklusive diskoteker og vores super fede beachbar. Hvis du stadig ikke er overbevist, så sig med her. Hvad skal du i din sommerferie? Jeg skal til Rømø. I skal på Rømø. Rømø. Ja, helt klart Rømø. Hvem skal du derover med? Nogle veninder. Vores veninder. Ja, jeg tager nogle af mine veninder med fra Ribe, og så ellers bare med dem her fra Skærbæk og Tønder. Vi er altid en stor stak mennesker, der tager over til Rømø og fester i godt selskab. Men hvad glæder du dig allermest til ved at komme på Rømø? Jeg glæder mig helt vildt meget til deres fede beachbar, de har hernede. Der er rigtig fed stemning. Ja, komme ud og feste, og så være på stranden og sådan nogle ting. Men helt klart mest af fest. Jamen, det er selvfølgelig at drikke en masse øl sammen med kammeraterne og så over skole nogle damer. Det må jeg nok indrømme, efter jeg snakkede med min chef for det, og han fortalte mig, at jeg faktisk ikke havde noget at arbejde mere. Så er det nok det der med, at jeg skal bo i telt. Det er alle de festglade mennesker og... Hvad siger andre? Hvad siger det, du? Det er damerne. Ja, damerne. Jeg skal bo i et telt, etmandstelt. Det er faktisk ikke et telt, det er en sovepose. Så har jeg fået lov af min chef til at tage 2 breezer med over, så det skal blive en fed fest. Hvad er det allerbedste på Rømø? Majer og stemningen. Det er nok sammenholdet derovre, altså at man kommer alle sammen derover. Jamen, det er der kommer så mange mennesker. Ja. Og der er altid rigtig god stemning, synes jeg. Det er stemningen og de mennesker, der er der, og festen, og så den måde, at det hele er bygget op på, det sidder lige i skabet. Glæder du dig til at komme til Rømø? Jeg glæder mig til at komme til Rømø. Kommer I til sommer? Ja! Det er jo fandme tro. 28 bliver det vildeste. 28! Party on Rømø. Danmarks fedeste feriekoncept. Vi holder åbent hver dag hele sommeren fra den 28. juni til den 3. august.